I dag skal vi tale om oplysningstiden og 1700-tallets forsøg på at skabe orden i verden. Orden i naturen og orden i hele menneskelivets kultur. Her bag mig ser I, ja, det ligner jo bøger i bur, men det er fordi, de er så værdifulde. Der skal passes godt på dem. Det er Linnés store værk, System af Natura, naturens system, som han udgav i første omgang i 1735, 11 sider, hvor han inddelte hele verden i mineralriget, planteriget og dyreriget. Det smarte ved Linnés system var, at han havde fundet et system, hvor alt, uanset hvad vi opdagede, uanset hvad vi fandt af ny viden, uanset hvilke planter vi fandt, uanset hvilke dyr vi opdagede, så passede det ind i Linnés system. De er her på Universitetsbiblioteket i Bologna. Bologna, der var verdens første universitet, og i dag naturligvis verdens ældste universitet, grundlagt i 1088. Universiteterne spillede naturligvis en vigtig rolle i 1700-tallet, men det var ikke de vigtigste institutioner. Langt vigtigere var de såkaldte videnskabelige akademier, og her var der særligt to akademier, der spillede en afgørende rolle for udviklingen af viden i 1700-tallets Europa. Det var Royal Society of London, det engelske kongelige videnskabernes selskab, og Académie Française, det franske akademi. Det engelske akademi blev grundlagt i 1660, og det franske akademi blev grundlagt i 1666. Altså stort set samtidig. Og i 1700-tallet havde de vokset sig til at være nogle af de vigtigste institutioner for udviklingen af viden, for indhentningen af ny viden fra hele verden og for udgivelsen af den her nye viden i form af forskellige tidsskrifter, som blev sendt rundt til både til akademimedlemmer, men også til folk, der abonnerede på tidsskrifterne i hele Europa. Og på den måde havde man dannet et netværk af viden, der kunne spredes i hele Europa og i resten af verden for den sags skyld. Men vores historie starter et andet sted. Vores historie starter i Cambridge, ved Trinity College, hvor her vokser en af videnskabens mest berømte historier. Her ser vi nemlig Newtons æbletræ. Det er i hvert fald det, man får at vide, når man tager en turisttur til Cambridge og stopper foran Trinity College, hvor næsten enhver turistguide vil sige, her skal I tage et billede, fordi her vokser Newtons æbletræ. Det berømte æbletræ, og vi kender jo alle sammen historien, hvor Newton han lå under et eller andet æbletræ, og på et tidspunkt, bunk, så fik han et æble i hovedet og opdagede tyngdekraften, så sammenhængen i hele verden, hvordan alting det hang sammen i en aha-oplevelse. Og det skulle så være det her æbletræ. Men kig lidt nøjere på det. Newton skulle så have ligget under det her æbletræ på et eller andet tidspunkt sådan i midten af 1600-tallet, lidt senere. Og det her æbletræ er måske højst 80 år gammelt. Så det kan naturligvis ikke være Newtons æbletræ. Faktisk så skulle det æbletræ, som Newton skulle have ligget under, var ved hans barndomshjem knap 100 km nord for Cambridge, et helt andet sted. Men historien er vigtig, fordi den fortæller noget om de historier, som vi fortæller om Newton, og som man begyndte at fortælle om Newton allerede i Newtons samtid og ganske kort tid efter Newton han døde i begyndelsen af 1700-tallet. Så for allerede i begyndelsen af 1700-tallet havde Newton et ry som et fantastisk geni, der havde gennemskuet, hvordan alting i verden hang sammen, der havde sat hele verden på formlen. Og derfor begyndte man at fortælle historier om Newton. Man begyndte at fortælle myter om dette fantastiske menneske, der havde indset, hvordan det hele det hang sammen. Æbletræsmyten er en af dem, og naturligvis så er det meget passende, at i Cambridge, foran det kollegium, som
var der, Newton var student, og senere han blev professor, at det naturligvis skulle være her. Det er stadigvæk et meget pænt æbletræ, og som I kan se, så er det ikke kun turister, der fotograferer æbletræet. Det er ikke den eneste Newton-historie, som I skal høre. Den anden har at gøre med denne her bro, som er den matematiske bro, der forbinder Queen's College på begge sider af floden Cam, der går igennem Cambridge. Den matematiske bro var endnu et af Newtons fantastiske mesterværker. Ikke alene havde han sat verden på formel, men det var også lykkedes ham at skabe en perfekt matematisk bro, som var bygget udelukkende ved hjælp af matematiske principper. Og i kraft af Newtons geni var han i stand til at konstruere en bro, der var sat sammen udelukkende af matematik. Der var ikke brug for så meget som et søm for at holde broen sammen. Og det var naturligvis både så fantastisk og så fristende, at man var nødt til at finde ud af, hvordan havde han gjort det. Så man skilte broen ad, og så kunne man bare ikke samle den igen. Og derfor ser vi så i dag broen med de her bolde, som den så er sat sammen af. Endnu et mindesmærke over Newtons store geni. Det eneste problem med den her historie er sådan set det samme som med æbletræet, at den passer nemlig ikke. Broen blev konstrueret efter Newton var død, cirka 20 år senere end Newton var død, og aldrig nogensinde været konstrueret uden de her bolde og møtrikker, som vi ser broen har i dag. Men det handler om de historier, som vi fortæller om Newton, og det Newton var i stand til, og Newton og det Newton repræsenterede. Og det han repræsenterede, det var menneskets mulighed for at gennemskue alt i verden og sætte alt i verden på formel. At alt i verden var gennemsigtigt. Vi kunne forstå alt, og ved at kunne forstå alt, så kunne vi også kontrollere alt. Og her var der et sprog, der samlede det hele, og det var matematikken, som stod som ideal for den viden, for den videnskabelige viden, og videnskaben kom til at stå som ideal for al den anden viden, som vi havde i 1700-tallet. 1700-tallet, som vi også kender som revolutionernes århundrede. Og naturligvis noget af det, som først springer i øjnene, og det, som vi kender alle sammen, er den franske revolution i 1789. Men allerede inden den franske revolution, så talte man om revolutioner. Man talte om revolutioner i alle mulige sammenhænge, og særligt inden for vores egen menneskelige viden. For det, som vi vidste om jorden og verden og mennesket og alt, hvad der overhovedet var, som man havde stiftet bekendtskab med. Her spillede Newtons Principia Mathematica en særlig rolle og blev det symbol for muligheden for, at det kunne lykkes, det som efterhånden blev et fælles projekt i oplysningstiden. At samle al vores viden, og i midten af 1700-tallet blev Newtons Principia set som en stor revolution i fysikken, og en revolution, der repræsenterede en viden, der kunne sprede sig til alle mulige andre områder. Det, der bare bandt det hele sammen, var en stærk tiltro til fornuften. Og en tiltro til, at fornuften kunne sprede sig til andre områder som politik, som moral, litteraturkritik og til den offentlige debat. Tiltroen til fornuften og tiltroen til den positive effekt, som matematikken kunne have, og som den videnskabelige viden kunne have til den offentlige debat, var så stor, at det på et tidspunkt blev foreslået fra fransk side, at man kunne smugle matematikere ind i Spanien og lade dem sprede sig og undervise, ikke i politisk omvæltning, men i matematik
og ved at oplære den spanske befolkning i matematik, så ville de derigennem få så meget, blive trænet i rationel tankegang, at de ville se, hvor meget der var i vejen med den spanske inkvisition, og så ville de indefra lave en systemændring. Projektet blev aldrig sat i værk, og hvis det blev sat i værk, så lykkedes det ikke. Den spanske inkvisition fortsatte ufortrødent og upåvirket af matematikken og de videnskabelige opdagelser. 1700-tallet blev, særligt fra fransk side, set som lysets århundrede. Men det var ikke alle, der så det lige positivt. En kritisk refleksion hen imod slutningen af århundredet i 1784 kom fra den tyske filosof Immanuel Kant, som stillede det retoriske spørgsmål, lever vi i en oplyst tid? Altså, lever vi i en tid i lysets århundrede, som franskmændene siger? Nej, svarede Kant, vi lever i en oplysningstid. Og det Kant han gjorde opmærksom på, det var, at oplysning, at det at oplyse noget, at oplyse verden, at oplyse vores befolkning, at oplyse alle i den her nye, særligt den videnskabelige viden og videnskabelig lærdom, at det var en ideologi med de konsekvenser, som det førte med sig, at have en ideologi. Franskmændene vedblev dog at kalde det lysets århundrede. Englænderne, de tog det til sig og kalder, ligesom vi gør det i dag på engelsk, kalder oplysningen for enlightenment. Det havde også nogle konsekvenser i forhold til kendskabet til Gud. Den naturvidenskabelige indgang til viden og til verden og til naturen. Det var sådan, at der var én bog, som havde nyt en privilegeret position i forhold til at give adgang til, hvad det var, der var Guds inderste tanker. Og det var Bibelen. Og bibelsk lærdom, læse Bibelen, studere Bibelen, finde ud af at tyde Bibelen på alle mulige måder, havde i århundreder været noget af det, der havde beskæftiget lærte inden for universitetsverdenen. Men i løbet af 1700-tallet, som en konsekvens af de videnskabelige gennembrud, der sker i 1600-tallet, får man et meget stærkt argument for, at Gud havde skrevet to bøger. Bibelen og naturen. Og nu havde man lært, og Newton havde givet os et sprog, så vi faktisk var i stand til at læse Guds anden bog. Og med den rette træning, den rette matematiske og den rette naturvidenskabelige træning, så var det meget lettere at finde ud af, hvad det var, der var Guds hensigt. Hvad det var, Gud egentlig havde ment, hvor vi tidligere havde brugt utrolig meget tid på logiske og grammatiske undersøgelser, eksegetiske undersøgelser af Bibelen, forsøgte at tyde den Bibelen, så kunne vi nu gennem studier observere naturen, og lave eksperimenter, så kunne vi have et helt anderledes aktivt forhold til en levende bog. Og dermed ville vi have nu nogle langt bedre forudsætninger for at forstå Guds hensigt. Og det, som var forudsætningen, var, at man opfattede hele verden som en stor mekanisk struktur, hvor fornuftens love kunne afdække naturens love, og det at opdage naturens love var at opdage Guds hensigt. Et af de vigtige skridt, man tog i oplysningstiden, var, at man gik fra en deskriptiv naturvidenskab til en objektiv moralfilosofi. At man troede, det var muligt, man havde ens tiltro til fornuften, var så indbygget og var så stærk, at man troede, det var muligt at tage det skridt. Altså fra en beskrivende naturvidenskab til en moralfilosofi, der foreskrev, hvordan man kunne eller burde opføre sig. Og her ser vi et spændingsfelt mellem en determinisme, for hele det mekaniske system var
et deterministisk system, hvor alting i og for sig var bestemt, og så nogle idéer om menneskelig frihed, som kom til udtryk blandt andet i den amerikanske uafhængighedserklæring fra 1776. Men man troede på, at den til spring var muligt fra den videnskabelige determinisme til den moralfilosofi og til den politiske idé om menneskets frihed. Et andet sted, hvor de idéer satte sig igennem, var i forholdet til mellem dyd og videnskab, hvor man fik et moralsk værdisæt igennem videnskaben, hvordan man skulle og burde opføre sig, som betød nogle kriterier for, hvordan man opførte sig som videnskabsmand, det vil sige, hvordan man studerede naturen med simpelhed i beskrivelsen, ydmyghed over for naturen og strenghed i sin behandling af ens materiale. Samtidig så førte det også til nogle idéer om, at et videnskabeligt liv var et særligt dydigt liv. Og det så vi blandt andet i Fontenelles hædersskrifter til de afdøde akademimedlemmer fra det franske akademi. Når man levede, og når man dedikerede sit liv til videnskaben, så var man noget særligt. Det havde en positiv indflydelse på ens eget liv. Man blev et bedre menneske, og alle de samtlige afdøde akademimedlemmer var alle sammen nogle særlige ophøjede mennesker, kunne vi se i det her beskrivelser i hvert fald. Hvad virkeligheden angik, var det nok en anden historie. Men det vigtige var, at man knyttede det at vise sit liv til videnskaben til at det blev et dydigt liv og noget, som man skulle efterfølge. Et ideal for andre. Hvor det drejede sig om, var den uselviske søgen efter sandhed, og det blev et mål i livet at gøre godt. Man samlede videnskaben i et stort mekanisk system, hvor man havde nogle bestemte forudsætninger. Verden hvilede på et mekanisk grundlag og kunne beskrives igennem den newtonske mekanik. Man brugte analytisk metode og arbejdede hen mod, at ens videnskabelige resultater og ens videnskabelige metoder havde universel gyldighed. Hvilket også betød, at man formaliserede videnskaben og arbejdede for at få en strengere matematik og en strengere naturbeskrivelse på alle måder. Så de idealer, som vi havde i forhold til, hvordan man skulle opføre sig som videnskabsmand, blev overført til ens metode og drømmen om en enhedsvidenskab. Vi har allerede talt om Linnés klassifikationssystem. Noget af det, der var særligt med Linnés klassifikationssystem, var, at alle arter blev placeret i systemet. Alle arter kunne placeres i systemet. For Linné var mennesket stadig noget særligt. Men i forhold til den formelle indplacering i naturens system, der havde mennesket en placering præcis som alle arter, som præcis som alle mulige andre arter. Og i den forstand var mennesket blot én blandt andre. Vi var slægten Homo, og vores art var Homo sapiens. Her ser vi, hvordan Linné tog udgangspunkt i sit klassifikationssystem i støvdragere inden for planteverdenen. Det var det, der dannede grundlaget for systemet. Og det var interessant nok, og det gav os et formelt system, men det, der interesserede os allermest, var os selv. Her ser vi et kort over den menneskelige viden. Et stort organisk træ, hvor al viden hænger sammen. Og her har vi det hele. Vi har historie, filosofi, kunst, matematik, videnskab. Alting hænger sammen. Alt har sit eget område, men det hele er et stort organisk hele. Billedet kommer fra et af de mest ambitiøse værker fra oplysningstiden. Den store franske encyklopædi, der blev udgivet i en periode fra 1751 til 1780.
og indeholdt samlet 17 binds tekst med 11 binds illustrationer, 4 supplerende bind med tekst, 1 supplerende bind med illustrationer og 2 supplementsbind med et indeks. 72.000 artikler samlet set. Og en fantastisk bedrift. Ambitionen var, det man ønskede, var at samle al verdens viden på ét sted. Alt det, vi overhovedet ved om naturen, om verden, om menneskets frembringelser og om os selv. Problemet var, at med udgivelsen fandt man ud af, at den viden, man havde præsenteret, allerede var forældet. Og det var selvfølgelig uheldigt for encyklopædiens udgivere, nemlig erkendelsen af, at vores viden altid udvikler sig. Ærgerligt for dem, men godt for os.